Før jeg startede på AU, var jeg et par gange i kontakt med studievejledere. Jeg var på et tidspunkt inde og snakke med fuldtidsstudievejlederne ved bacheloroptaget, fordi jeg var rigtig meget i tvivl mellem tre forskellige uddannelser. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle vælge. Og det var en super god oplevelse, fordi man kom ind, og man blev taget seriøst af nogen, som virkelig også vidste noget om det, man var i tvivl om. Det var rart at snakke med og lyttede til en. Og jeg har også på en eller anden sammenhæng skrevet en mail til den fagspecifikke studievejledning på en af de uddannelser, jeg overvejede at søge ind på, hvor man jeg også kan få svar på nogle mere fagspecifikke spørgsmål.